Myndighed er et stort ansvar. Myndighed er et stort ansvar. Teater og biograf er underlagt regulering af lokale myndigheder. Teater og biograf er underlagt regulering af lokale myndigheder. Alle genstande er underlagt tyngdekraften. Alle genstande er underlagt tyngdekraften. Røntgenstråler kan trænge igennem mange genstande. Røntgenstråler kan trænge igennem mange genstande. Disse fine partikler trænger dybt ind i lungerne. Disse fine partikler trænger dybt ind i lungerne. Jeg kunne se støvpartikler ophængt i luften. Jeg kunne se støvpartikler ophængt i luften. Liget blev fundet ophængt i et reb. Liget blev fundet ophængt i et reb. Liget var i et fremskredent stadium af nedbrydning. Liget var i et fremskredent stadium af nedbrydning. Nedbrydning og forrådnelse er lidt den samme proces. Nedbrydning og forrådnelse er lidt den samme proces. Brune pletter på æblet er tegn på forrådnelse. Brune pletter på æblet er tegn på forrådnelse.